Ja, nu tabte ham her jo. Så han får sådan en... nu skal vi se, hvad den hedder. Den hedder en... Pri, eller sådan noget. Piri. Det er der 8'er. Det er en 8'eren. Ja. Den får han lov til at spise, så jeg er chili mars. Ja, vi døber den lige. Rigtig godt i vand. Og han får det hele. Skal I det hele? Ja da. Nej, hold nu kæft. Jeg tager derfra. Nej, derfra. Jeg skal have det øverst, for der er flest kerner. Nå, skal vi lige se kernerne? Nej. Jeg hedder der. Jeg skal nok skære til den roligt. Jeg skal nok gøre det sødt ordentligt for dig. Du skal ikke skære sådan en gigastykke. Nej, der. Der med den der dråbe. Nej, længere. Okay, jeg skal... Der. Slap der, det er der, hvor alle... Okay. Kernerne er. Hold da, din fucking ass. Jeg skal nok lige tage lidt med ham. Ej, hold nu din kæft, din klamme. Okay. Det her, fordi jeg er jo vand, så jeg får bare det her. Fuck, den har mange kerne. Det er der sgu da ikke skide. Der er sgu da 4. Nå, er du klar? Klar. 3. Ej, jeg havde ikke 10 jo. Okay, 3, 2, 1. Ja, du skal også æde resten. Ja, han har 1 glas mælk at gøre med. Og han er stadig med, han skal æde jo. Den døber jo lige lidt mere i vand. Så den drukker. Og den får lov til at ligge i vand. Du bliver helt rød i hovedet. Skal du ikke have noget mælk? Nå, er det den? Han får også dit glas. Nej, det gør han ikke. Så hårdt han er. Der er mere mælk her, der er mere mælk. Okay, han spytter det ud i det glas, hvor han spytter ud til i beanbox. Det er lige noget for jer. Han har mere mælk her at gøre med. En hård. Prøv at tage tieren. Skal du ud og spytte på græsset? Prøv at du at tage en. Skal jeg lige tage den her habanero? Kan det lidt? Du tager ikke sådan en, vel? Det gør jeg da. Nej. På et tidspunkt, når jeg får de 100.000. Nej. Skal du have mere mælk? Skynd dig. Kom lige lidt mere herinde i kameraet. Fuck, den er stærk. Det er sådan en, har du aldrig prøvet at smage? Det er jo lidt chili. Du er vant til at spise chili. Nå, men hvad den hedder? Habanero, er den ikke værre? Jeg husker det. Nå. Skal jeg sige godt? Nå, husk at subscribe, like for mere. Ses.